Hej, jeg vil fortælle om ondskab i grupper med henblik på hooligans. Hvilken slags ondskab bliver udøvet? Ondskab, der bliver udøvet i hooligansgrupper, er oftest dæmonisk og dum ondskab. Dæmonisk ondskab, fordi at den vold, de udøver mod andre hooligansgrupper, eller civile, der ikke holder med det samme hold som dem, er direkte med vilje. Og de udøver også dum ondskab, fordi de måske helt er klar over, hvad det egentlig de gør, men de bare følger med resten af gruppen. I hooligansgrupper er der som regel ikke så meget empati over for andre end dem i deres egen gruppe, eller folk der holder med det samme hold som dem. I sådan nogle grupper her, hooligansgrupper, findes der også det man kalder for deindividuation, da der i sådan grupper forekommer individuation ofte. Man glemmer selv hvem man er, og smelter sammen med gruppen til et stykke. Man følger gruppens regler og normer i stedet for at følge dem man selv synes er fornuftige eller er blevet opdraget med. Men der er også både risky shift og gruppepolarisering i hooligansgrupper, da de foretager sig en masse risikable handlinger, såsom masseslagsmål, eller for eksempel da FCK kastede romerlys ned på en børnetribune til en Brøndby FCK-kamp, eller aftalte slagsmål. Gruppepolarisering opstår også, da alle skal vide, hvem denne gruppe er. For eksempel når de laver et derby gennem en by, inden man skal til kamp, hvor de bliver sunget sange om hvilke hold de holder med og støtter, og hvorfor det er dem, de kan lide. Det næste, jeg vil snakke om, er socialpsykologi. Grupper. Stort set alle fodboldhold har gruppetilhængere. Disse tilhængere kan deles op i hooligans, supporter og fans. Hooligan er en blanding af disse grupper. Uformel gruppe, fordi de selv har fundet sammen. En masse, fordi de kan være mange på samme sted af samme årsag. Kultur. I gruppen har de samme værdier, holdningssprog og normer. Og både primær tilhænger og sekundær gruppe, da der er tilhængere og medløbere. De gruppeprocesser man kan finde i sådan grupper, at gruppen mødes og snakker om hvor meget de hader andre hold, så de har noget til fælles, og især deres ærkefjender, så man kan relatere til Brøndby mod FCK eller Liverpool mod Manchester United. I disse grupper planlægger man slagsmål mod andre grupper af hooligans, eller planer for at vise hvem de er, bestemte handlinger de kan udføre, som for eksempel da FCK kastede alle de her romerlys, som også viser blandt andet at de ikke er bange for noget overhovedet. Her nummer kommer også en masse af de nedgørende sange, der skal gøre de andre hold til grin, for ligesom at vise at de er de bedste og de holder sammen. Så er der også gruppens dannelse. Formning starter vi med. En fodboldklub starter, sporten bliver interessant, og klubben får nogle tilhængere, fordi man vil have et hold at holde med. Derefter kommer stormning. Tilhængerne begynder at dele sig op i 3 grupper: hooligans, supporter og fans, hvor at fans er dem, der kommer og ser kampen, supporter er dem, der kommer og ser de fleste kampe, og måske også hjælper holdet ved at købe nogle aktier eller lignende. Og hooligans er dem, der går så meget op i det, at hvis nogen siger noget grimt om deres hold, så er det ligesom hvis de har sagt noget grimt om deres familie. Det er simpelthen deres sted. Ja. Og så kommer norming. Hooligan-gruppen er nu dannet, og supporter og fans holder sig væk fra denne gruppe, da de ikke vil være med at være en del af det voldelige. Hooligansen har opnået en vi-følelse, og nu er del af et fællesskab. De holder kun med det hold, de har valgt, og de holder også sammen med de andre i gruppen, og støtter hinanden og hader alle andre. Performing. Gruppen udfører nu sit arbejde, der går ud på at støtte sit hold i tykt og tyndt, hader andre hold, især ærkefjenden, og kæmpe for sit hold og dets æreslagsmål. Ingen må simpelthen nedgøre holdet. Man kan perspektivere den her hooligan-gruppe til filmen Die Welle,
hvor at, de alle sammen også får den her vi-følelse. De får alle sammen noget at kæmpe for. De er blevet til en enhed, og alle andre, der ikke er medlem af denne gruppe, betyder intet for dem. Det var det, jeg havde at fortælle.